Sophie Ellis-Bextor var det her, Murder on the Dance Floor. Ja, der er jo ikke så meget andet at gøre, end at lige sige dag til det bornholmske. Greg og Kai, hej med dig. Hej Kai. Ja, hej. Dag. Hvordan går det? Det går sgu da udmærket. Ja, jeg er blevet sat sammen igen her. Jeg er så hjulbindet, så jeg kan stappe i en gulvspand uden at falde ud. Du. Nu har jeg droppet gulvspanden. Nu sidder jeg ude i havestolen her. Med sådan et par havehøner under rumpen der, du, og hygger mig, fordi solen er kommet frem nu jo. Ej, hvor lyder det lækkert, Kai. Det blev forår for en gang skyld, du. Hvad nyder du til? Ja, men jeg nyder det bare, altså, ikke? En dejlig kold pilsner, det er en rød tuber, det vi kalder studenterbajer i gamle dage, du. Sådan en sidder jeg lige, det er lige kommet i fri handel, du. Det lyder dejligt. Jeg sidder bare her og hører, og jeg tror faktisk, at jeg ejer hele verden, du. Ja. Det lyder dejligt. Kai, vi har bedt lytterne om at skrive spørgsmål til dig. Du er den sidste gæsteprofessor, inden at verdens største brevkasse går på sommerferie og bliver til VM-brevkassen lige om et øjeblik. Du har hørt, at Adam skal til Afrika, ikke? Ja, men han kunne jo bare have ringet til mig, så havde jeg taget med derned som guide, du. Jeg kan jo dog-engelsk, stå det hele. Det er kun, hvad de forstår dernede jo, ikke? Ja. Hvad kan du dog-engelsk? Hvad er det? Ja, dog-engelsk, ja. Hvad er det? Ja, det er jo sådan noget lignende ligesom Esperanto eller sådan et eller andet. Bare man kan gøre sig forståelig, ikke? Det er fra dengang, du sejlede, Kai, så kom du rundt i de forskellige havne, præcis. og så havde jeg så udviklet et eller andet sprog, hvor man bare satte ordene sammen, og så fægtede man lidt med armene. Ja, og det er rigtigt, og de galt over hele verden, du. Ja. Kan du ikke engang løgne, du. Har du et par eksempler til os? Hvad har jeg? Et par eksempler på det der dog-engelsk? Ja, det kan jeg da godt. Hvad betyder you coming in the far west, you know? Hvad? Hvad betyder det? Det betyder, at du kommer i din fars vest. Ikke? It is flower in the garden. Ikke? Hvad betyder det? Ja, hvad betyder det? Ja, det var meget flot for garden, ikke? Det er dog-engelsk, du. Så det batter i Valby Bakker, du. Ja. Nå, hvad vil I ellers skrive i dag? Ja, men altså, vi har fået allerede... Du aner ikke, hvor mange spørgsmål, der er kommet på sms'en. Vi kan slet ikke følge med. Nå. Jamen, så må I sætte en time af en gang, når sommerferien er slut her. Så må vi jo bare tage sådan et ekstra hop, jo. Ja. Men altså, vi har jo vel god tid i dag, har vi ikke? Jo, det ved jeg ikke, hvor meget tid I har. Hvor meget tid har du? Jamen, jeg sidder her bare, du ved, og hygger mig, du, med benene over kors og det hele der, ikke? Nu skal jeg snart til at have Hollywood-trusser på, og du, og det hele. Så det er bare... Du, jeg tror, jeg giver den rigtig her på, med skæv skulder og fransk arm, du. Det kan jeg godt love dig, du. Jeg ved ikke, om jeg tør spørge, hvad det er. Skæv skulder og fransk arm. Ja, nej, men det kan jeg fortælle dig lidt om, når jeg kommer ind og besøger dig, jo. Nå. Okay. Jeg plejer at bruge ud på Word of Vej, du. Der bliver talt nogle koder, jeg slet ikke forstår. Du kan altid finde mig nede i hallen, nede i baren, du. Ja, det er Kajs Hotel, Nå, der var en okay. drejeborg, når han er over på besøg. Ikke? På Vordrupsvej. Okay. Ja. Nå, okay. Nå, men Kaj, så må vi da lige arrangere en lille visit til efteråret. Ja. Det ville være hyggeligt. Jeg har ellers lige fået ordnet mit pas, Adam, så det kunne jo godt have været fint, hvis du skulle have haft en guide der, jo. Ja. Ikke? Har du nogensinde været på safari? Ved du hvad, når vi havde kommet dernede, ved du, hvad de havde kaldt os? Nej. Fyr og bil. Jeg skulle sikker på, du. Det har sgu da været gønt bare, du. Tror du ikke? Nå. Har du været i Afrika, Kai, egentlig nogensinde? Ja, må ikke, du. Du kan jeg sige, at jeg har rendt dernede og slået med brudskiverne. Det kan jeg godt fortælle dig, du. Der var en gang, der havde en... nej, det var sgu ikke derovre. Det var over i Staterne. Men jeg havde lidt svært ved at komme hjem nu. Nå, hvorfor? Når først jeg var kommet ud. Ja. Jeg glemte jo at komme til tiden nogle gange. Nå, så du missede båden, eller? Ja, og det er jo derfor, jeg blev præcisionsmand, da jeg havde at komme for sent. det sidder stadigvæk i kødet på mig, du. Men hvad lavede du så? Så var du bare alene i udlandet? Ja, men jeg gik jo bare valgte rundt, jo, ikke? Og sådan og sådan og sådan. Og så tog jeg mig en lige sleep in the underground, you know. Så kørte dagen videre, du. Ja. Okay. Og det der med at få børste tænder, du, og få vaske brudskiverne og rense ørerne, det knævde lidt med sådan 3-4 måneder ad gangen, du. Og så begyndte man at tømme skraldespand, så var man klar over nu, at der skulle times til at komme hjem over, du. Ja. Og sådan var det bare. Men kan du give Adam et godt råd, når han nu skal til Afrika for første gang? Ja.
Jeg kan jo kun sige én ting til ham. Du holder til Christine. Ja, jamen, det er den grad modtaget, Kai. Ja, nu skal du høre, vi åbner lige for brevkassen om lidt, ikke? Altså Kajs brevkasse. Ja. Og jamen, der er vel ikke noget, folk ikke kan spørge dig om, vel? Du er ikke generet? Nej, generet, det har jeg sgu aldrig været. Det har aldrig været, jo. Nej. Så det begynder man først med det. Jeg kan huske fra min barndom, der kom min far og mig, vi kom rundt hos nogle mennesker, sådan op til, for han skulle jo rundt og have sig en lille pilsner i ny og næ. Og så nogle steder, hvor vi kom, der få ungerne ind og satte så ind og store bord, med pegefingeren i munden. De var generte. Så sagde jeg vil sgu aldrig håbe, du kommer til at sidde, så den måde drejer han til mig. Så vil du frem i værken, så spark min søn. Og vil du endnu længere frem, så sparker du bare endnu mere, så han. Ja. Nå, jamen, det har jeg så lært af, du. Det er dejligt, Kai. Nu har du lige 3 minutter til at skifte til Hollywood-trusser, og så åbner vi brevkassen om lidt, ikke? Ja. Det er godt, min dreng. Ja.